I en ulveflok er det kun alfahanden og alfahunden, der får lov til at parre sig. I år har Givskud Zoo fået 2 ulveunger. Ulvenes sociale adfærd gør, at de resterende ulve tilpasser sig et liv i flokken, og det medfører blandt andet, at det ikke kun er moderen, der passer på de små, det gør de andre også. Det er de voksne, der sørger for, at ulvevalpene får noget at æde, også i Givskud Zoo, selvom man ikke her skal arbejde hårdt for føden, som i naturen. Direktør og zoolog Richard Østerballe ved en hel masse om ulveadfærd. Hvorfor spiser den store ulv ikke bare selv kyllingen? Jamen, det gør den ikke, fordi at, det er jo en del af den sociale adfærd, du har i sådan en ulveflok, hvor alle de unge voksne dyr, de hjælper til med at passe ungerne. Og den her situation, hvor de får kyllinger, det er simpelthen perfekt, fordi der har ungen så en mulighed for at nå at tjekke den der kylling med det samme, den voksne ulv har taget den. Det kan blive meget mere udtalt end bare sådan noget med at tække en frisk kylling her, ved det, at når de voksne ulve har spist, så kan valpene simpelthen provokere og tække så meget, at de kaster den mad op, de har spist, og derved får valpene. Det er jo en smart metode, som ulvene bruger ude i naturen, når de voksne dyr skal ud på jagt, og så er der langt tilbage til valpen. Jamen, så spiser de simpelthen maden, så løber de tilbage, og så tækker valpen i en omfang, så de voksne kaster maden op til dem. Nå ja, så det er ikke rent dovenskab for de små side, det er simpelthen fordi, de normalt skal stå og vente lang tid på at få mad. Det er simpelthen bare en måde at transportere byttet på. Altså ulvene er ikke et dyr, som er i stand til at slæbe en bison over mange kilometer, det siger sig selv. Og i en periode er valpene stadigvæk så små, så de kan ikke komme med på jagt. Så derfor spiser de voksne ulve så meget, som de overhovedet kan, løber tilbage til hulen eller det område, hvor man nu har ungerne. Og så ved hjælp af ungernes tiggeri, jamen så kaster de simpelthen maden op, og på den måde får ungerne noget at spise.